Ja, så blev det den 30. december, og vi holder her ved tunnelen. Lige i slutningen af Livigno i starten af Schweiz, og der er jo rødt lys. Vi har en flot udsigt. Vi er kommet lidt sent afsted, da vi havde startproblemer med bilen. Det tog lige 6 timers optøning, da vi havde minus 30 grader i nat. Men nu er vi klar, vi er på vej, og sådan her ser vi ud. Yes, sir. Hallo. Hej med dig. Og Kalle er også med, men han holder kameraet. Film dig selv. Jeg prøver at få kontakt i tømmerne af dem, men jeg synes ikke rigtigt, at jeg kan fange den. Det kan nok skyldes måske, at de er blevet stoppet ved grænsen til Schweiz. Sidst vi så dem, der var det 2 uniformklædte mænd, som lige ville se deres bagagerum for diverse cigaretter og spiritus. Så nu har vi så ventet her en lille halv times tid og ventet nu, at de er færdige med at blive afhørt. Men jeg har faktisk kontaktet dem nu. Hvad siger du? Jamen, vi holder lidt længere hen ad vej. Bare køre lidt længere hen, vi holder sådan en busstation. Jeg har faktisk lige kun fået kontakt til dem, så de burde komme lige her med lidt. Så det er bonus, men det er status lige i øjeblikket. Ja, så sidder vi på toget og prøver at se, hvad der står. Det er faktisk farligt, det her. Og foran os, der holder Kirby dem. De er kommet væk fra den schweiziske told. Og Dres, hvor mange penge var der nu lige, de kommer af med? Ja, de vælger jo at betale 120 euro for at samle 18 liter ulovligt spiritus. Så, men de har da heldigvis fået lov til at tage dem med, men de skulle så lige betale 120 euro. Men nu har vi dem med igen, så nu kører vi. Ja, klokken er så... Okay, klokken. Vi har så den 31. Klokken er lige præcis 2. Vi vælger så at køre lidt snevejr, og Kalle vælger så at køre over nødsbo det meste af vej, og vi kan se pat. Det er film ud, mand. Vi har 78,5 km til et eller andet, hvor vi skal dreje. Så, men vi har forholdsvis lang vej til græns i det her vejr. Så det er status. Ja, vi er så 170 km fra græns. Vi har lige holdt ind et sted for vores venstre bakkedæk, har så valgt at punktere. Så det har vi skiftet, og det viser så, at vi skal skifte med et nøddæk, så vi kun må køre i 80 km i timen. Så forventet ankomst er nu klokken 5 ved den tyske grænse.